gerne udlede Archimedes lov ud fra tryk. Hvis vi forestiller os, at vi har en kasse i noget væske, så må den have en højde her øverst og en højde her nederst. Dem kalder jeg H1 og H2. Derudover må der være et grundfladeareal her og et grundfladeareal her nederst. Og vi ved, at formen for tryk i en væske kan skrives som H som funktion af P, hvor H er højden og P er tryk, og det er lige med P0, som er luftens tryk, plus ρ gange H, som er højden, gange tyngdeacceleration. Og ud fra det må vi kunne konstatere, at H1 som funktion af P er lige med P0 plus ρ gange H1 gange tyngdeacceleration. Og det samme kan vi gå ud fra højde 2. Vi ved, at SI-enheden for tryk er Pascal, som skrives med et P. Og det er lige med Newton per kvadratmeter eller kraft per areal. Men da vi i forvejen kender arealet og trykket, men skal finde opdriften, så isolerer vi F. Og det gør vi ved at gange med A her for at fjerne det, og derfor ganger vi selvfølgelig også med A over på den anden side. Så det kommer til at hedde F er lige med Pascal gange areal. Fordi at kassen i vandet ligger stille, så må den følge Newtons første lov. Og for at Newtons første lov kan blive fuldt, skal kassen være stillestående eller i en konstant bevægelse eller konstant hastighed i samme retning. Og vi går ud fra, at kassen er stillestående, og vi ved, at den bliver påvirket af noget vand hernede fra, og den bliver ligeledes påvirket af en kraft heroppe fra. Altså det må betyde, at F op er lige med trykket fra vandet nedefra minus oppefra. Og dette er sådan set tyngdekraften. Og når vi har sat dem lige med hinanden, så må de også kunne udligne hinanden, og derfor må de kunne følge Newtons første lov. Okay, vi fandt ud af, at når man gangede tryk med areal, så fandt man kraften. Og derfor så må vi jo kunne sige H2 som funktion af P gange A minus H1 som funktion af P ganget med A. Og heroppe der fandt vi ud af, at H2 kunne skrives sådan der. Så derfor skriver vi H2 på samme måde hernede. Og vi skal huske, at vi havde ganget med A. Og vi gør det samme med H1. Vi fandt heroppe ud af, at A skulle ganges ind på P, og derfor gør vi det samme her. Vi ganger vores areal ind på luftens tryk. Og derfor kommer det til at hedde P0 gange areal plus ρ gange H2 gange G minus P0 gange A gange ρ gange H1 gange G. Dette udsagn kan sagtens reduceres, og det kan gøres ved, at vi fjerner P0 her. Og derfor har vi ρ tilbage, ganget med tyngdeaccelerationen, ganget med arealet, og så de to højder, H2 og H1, som skulle trækkes fra hinanden. Fordi når de to her bliver trukket fra hinanden, så får vi kassens højde. Og vi ved, at højde gange med areal er lige med volumen. Og derfor har vi nu ρ gange tyngdeacceleration gange volumen, som er lige med opdriften. Og dette passer fint, da det stemmer med, at volumen ganget med densiteten er lige med masse.
Og vi ved, at masse gange tyngdeacceleration er vores tyngdekraft. Så det der, det må altså også give tyngdekraften, ligesom det giver opdriften. Og derfor må de to kunne udligne hinanden. Og derfor kan kassen følge Newtons første lov. Og dette var udledningen af Archimedes lov ud fra tryk.